velkommen til den her video. Superman kommer om... Et minut. Og ja, vi glæder os rigtig meget. I godt, drenge? Ja. Virkelig, virkelig meget. Oh my goodness. Holy goodness. Hej så, og velkommen til endnu en video. Drenge, Anton. 50 minutter. Jeg tror altså. Drenge, jeg kigger. Hallo. Nu kommer sekunder. Ja, okay. 1, 2. Ej, det var så sent. Åh, oh my. 35 sekunder. Åh, oh, drenge, glæder jeg. Jo. Slik lige på musikken bagved. Jamen, jeg har slukket. Bliv. Hvorfor skal jeg tisse nu? 22 sekunder! Vent, hvad er det? 19? Oh my god! Oh my god! Der er ikke mange sekunder! Der er ikke mange sekunder! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Og? Den er... færdig, men... Han kommer! Jamen, der er... Ja, han er... Vent! What? Hvad er det? Jeg har hans ting eller noget. Har du? Det har jeg hans. Jamen, der står, jeg har. Ja. Der står, jeg har hans ting. Jeg har... Den står, jeg har ovnen. Hvad? Jeg forstår ikke helt det her. Nej, heller ikke. Lidt over. Ja, altså... For mig, jeg kan ikke se hans skin. Fordi... Superman... Fordi jeg kan ikke... Underlig. Holy... What? Holy hvad? Holy Riptor? Hvem er Riptor? Jeg har lidt besværligt, men... Der står, jeg har ham. Fordi jeg forstår ikke det her. Vent lige et øjeblik. Hvad? Jeg forstår ikke det her. Jeg forstår ikke helt, men jeg... Jo, jeg tror godt, man kan få ham. Men... Der står, jeg har ovnet ham, men der står ikke... Hvor er sjældent sådan hen? Fordi, måske skal man være i level up. Fordi, skal vi prøve... Okay, jeg prøver lige, fordi hvor mange... Nej, jeg gider ikke være allerede. Jeg gider ikke gå i level up. Superman. Fortnite. Okay. Men når man kan, det er nogle quests, fordi drenge, jeg går ud af helt ud af Fortnite. Okay. Ja, lad os gøre det. Er du kommet ud? Ja, men nej, jo, man kan godt. Der er bare lige quests, man skal klare. Men jeg lukker hele min Fortnite ud. Det står, jeg har det.